Rødovre Lokalnyts web-tv er sponsoreret af Københavns Tekniske Skole. Vores andet sommerinterview i år er med Simon Grønvald, som vi heldigvis fik fanget i år. Og Simon, han har jo haft en rigtig positiv sæson med flere gode oplevelser. Det vil han selvfølgelig komme ind på nu. Simon, 1,5 år i Niagara Ice Dogs, det er næsten usædvanligt, når man hører om de andre Rødovre-drenge, som er i nordamerikansk hockey, at de er 1,5 sæson i en klub. Ja. Får man så stort hjerte for Ice Dogs? Ja, det synes jeg. Jeg kom jo fra et trade fra Barrie til Niagara for 2 år siden. Ved juletid, eller faktisk i januar. Det var lige ved trade deadline, og så har jeg jo som sagt spillet der i et 1,5 år, og blevet rigtig glad for min familie. Jeg har boet hos der med drengene og hele organisationen i Niagara, så det har været rigtig godt. Du fortalte jo sidste år i sommerferien, at du krydsede fingre for, at det blev Niagara igen, fordi at det hele det var super fedt, familien og organisation, som du lige sagde. Ja. Men Dam har jo spillet der før, Sebastian Dam, målmanden, og han sagde, at selvom i Canada, der er ishockey kæmpestort, så er det ligesom det er anderledes i Niagara, om det er hallen eller hvad det er. Er det rigtigt, der er noget om, at ligesom passionen for ishockey er lidt større der? Ja, det synes jeg. Altså hallen, det er en gammel hal, det er en rigtig gammel hal, så der er rigtig mange historier for den hal selvfølgelig, og jamen, fansene er med dig, du kan virkelig mærke dem, og det føles virkelig som en syvende spiller på banen der. Men så synes jeg, at Niagara også har prøvet at få dig til at føle som det er en stor familie. Det synes jeg har været anderledes for de andre klubber. Du er virkelig tæt, både til ejerne af klubben og til træneren og selvfølgelig alle holdkammeraterne. Men det er også et lidt specielt system i Niagara, fordi det er noget med, det er kommunen, der går ind og faktisk har den her klub. Er det ikke noget med det? Nej, ikke i Niagara. Det er faktisk, i OHL er det meget ejet af personer. Jeg tror kun, det er 2 klubber i OHL, hvor jeg ved, den ene er Kitchener, som er ejet af kommunen. Simon, det var en fantastisk sæson. Kan du beskrive lidt om, hvordan du selv har oplevet den? Ja, altså jeg vidste jo, inden vi kom ind til den her sæson, at Niagara ville få et rigtig godt hold. Og så i starten af sæsonen blev der lavet en masse trades, som faktisk gjorde holdet stærkere. Og der allerede der kunne jeg godt se, at hvis vi tog os sammen, kunne vi godt gå hen og nå langt. Og for mig selv synes jeg også, at jeg har fået en rigtig stor rolle. Jeg fik en stor rolle på holdet, eller 2, ligesom noget mere ansvar. Inden U20-VM var jeg over, eller fik jeg jo faktisk powerplay, og jeg var med i undertal. Synes jeg, at mit 3. år herovre er jeg blevet en større leder på holdet, og tør at sige lidt mere. Er det din udvikling, der har været størst, eller er det også med fysik? Eller? Ja, men både fysik, leder, altså vise vejen ud på isen, men også fra isen bare været en mere vokal på holdet. Hvor meget fysisk styrketræning har I? Altså, det er vel også en vigtig del af det derovre? Jo, det er jo nogle store drenge, der spiller derovre indimellem, så fysisk træning laver vi hver dag, mest om morgenen. For mig er det om morgenen, og så de yngre drenge, der går i high school, de tager den efter træning, men det er styrketræning hver dag, og så er det ispas hver dag. Du har jo igennem utrolig stor udvikling, som personlig udvikling, siger du, med lederskab. Du får lov at blive i OHL som en såkaldt veteran, fordi du er 08 eller for gammel, virkelig. Men der må man have 2 spillere på holdet, der er for gamle. 3. 3 okay. Spillere. Og samtidig så er du også udlænding, det vil sige, du tager faktisk 2 pladser. Ja. Hvad er årsagen til det? Altså, hvad siger de i Belleville, som vil have dig? Hvorfor gør de egentlig det her lidt usædvanlige tiltag? Jamen det er jo fordi, at han er jo virkelig interesseret i mig, George Burnett hedder han, og tog en snak med min træner i Niagara. Men så fik de snakket frem og tilbage, og de fik snakket med min agent, og han skulle høre, om han ville have jeg tager 2 pladser, så de regner jo med, at jeg kan lidt, og de har jo set på mig. At de har spillet med dig flere gange i den ja, så de vil lige være sikre på, at det var mig, de ville have. Så vi har haft snakket frem og tilbage, og de har snakket med min agent og med min træner om, hvorledes jeg kan lede et hold, og hvilken rolle jeg kunne tage på et hold. Så det var noget, han lige skulle være sikker på, inden han tog mig, fordi det er jo som sagt 2 pladser, jeg tager op. Men jeg er glad for, at
han satser på mig. Ja, for det er jo vildt. Det er jo vildt satser på at tage dig. Altså, det er jo både en veteran og en udlænding. Det er usædvanligt. Ja, det er. Det er ikke så tit, man ser det. Jeg tror ikke, jeg er ikke sikker. Jeg tror, der var en i Usher var sidste år, men ellers har jeg ikke hørt om en overage og veteran player, som spiller som også er en udlænding. Så det er jo kæmpe skulderklap. Har der været noget fra AHL eller andre henvendelser for seniorhockey? Jamen, det er jo det er min agent, som styrer det. Men han sagde, at i år skulle jeg havde et suverænt år i år, men så næste år, den kommende sæson, hvis jeg spillede lige så flot og lige så solidt, som jeg gjorde i år, så kunne der godt vente noget lidt større til næste år. Det lyder jo helt vildt spændende. Ja, men altså nu ved jeg jo ikke engang selv, hvad det er og hvornår, men jeg håber da, at jeg kan spille godt, så der sker noget godt. Det er jo klart. Hvad er drømmene nu? Altså, man kan jo godt tillade sig at have nogle flere drømme, når man får sådan en chance. Ja, det er det. Men altså, NHL er jo min helt store drøm, men hvis jeg håber, jeg kan komme forbi AHL, eller det skal jeg jo nok den vej. Få en kontrakt som en free agent. Hvad er chancerne der? For man hører altså om det der draft, der er så vigtigt. Ja. Som free agent, hvordan er chancen egentlig? Den er jo faktisk rimelig stor. Der er jo den fordel med free agent spillere, at du er ikke draftet, så det er jo egentlig alle klubber, som hvis du lige pludselig altså senere hen får nogle gode år, så kan klubberne jo invitere dig på camps og faktisk skrive en kontrakt med dig som free agent spiller. Hvis du er draftet, så er det jo en klub, som ligesom har rettighederne over for dig. Så jeg håber, at efter den her sæson kan skrive en kontrakt som free agent. Hvordan tror du så vejen er? Er det så via CHL, ICHL, eller er det AHL, eller direkte NHL? Sådan, og så ryger man ned, eller hvordan? Ja, nej, jeg håber, at jeg kan komme til at spille AHL. Det er i hvert fald det, jeg... Med en kontrakt med en AHL-klub? Ja. Som Sebastian Dahl på et tidspunkt gjorde? Ja. Det er i hvert fald den vej, jeg håber at gå. Tilbage til den sæson, der opstod, for den har været god. Ja. Hvad oplever du med Ice Dogs? I har et godt grundspil og så videre. Ja, vi slår en del rekorder derovre med Ice Dogs. Vi har flest point i Ice Dogs historien, og vi spiller et suverænt grundspil. Altså grundspillet, ja. Vi ender så som nummer 3, men vi har faktisk flere point end toerne. Mississauga vandt grundspillet suverænt, men jo, vi spiller rigtig godt. Og så må jeg lige forklare, at I har flere point end toeren. Det er fordi, at vi er i en anden division end Ottawa, som lige røg over os, men det betyder så, at de var nummer 1 i deres division, og vi var nummer 2 i vores efter Mississauga, men med flere point end Ottawa, men det betyder ikke noget. Så Ottawa går hen og tager andenpladsen, og vi fik så tredjepladsen. Så går jeg videre til slutspillet. Det går jo egentlig ganske glimrende. Ja, vi får Brampton i slutspillet og vinder 4-0 over Brampton, og vi spiller rigtig godt. Vi har vores ledelsen har lavet rigtig godt arbejde med scouting på det andet hold, og så vi var klar og vandt 4-0 over Brampton og røg sådan set ret hurtigt videre til anden runde, hvor vi så mødte Oshawa. Med Niklas Jensen? Ja, med Niklas Jensen. Det var meget sjovt. Ja, det var rigtig sjovt. Det er jo ikke fordi vi snakker og smiler så meget til hinanden ude på banen, men det var da meget. Vi vidste jo begge to godt, at vi spillede mod hinanden, så det gav lige lidt ekstra. Man ville godt vise hvem. Får man sagt lidt på dansk? Eller får man sat en ekstra tackling? Ja, det gør man da selvfølgelig. Hvis man lige står over for hinanden i en face-off, som vi gjorde, så bliver der da udvekslet nogle danske ord. Er det så de pæne, eller er det lidt fis og ballade, eller får man kys lidt? Det er lidt fis og ballade. Hvad med ude i banderne? Jeg synes ikke, du tænker så meget over det. Ude ved banderne er det jo bare dit normale spil, der slår ind, så jeg tænker ikke så meget om det er Niklas, eller om det er en anden kanadisk Oshawa-spiller, jeg er ude ved banden. Nej. Og så trækker I jo det længste strå? Ja, vi vandt 4-1 i den serie, og vi spiller noget af vores bedste hockey. Vi skulle lige finde ud af, hvordan vi skulle gøre med vores spil, hvor vi finder linjen med dommerne og sådan noget. Så
vandt faktisk rigtig meget på at være disciplineret og ikke at komme i udvisningsboksen. Det synes jeg var forskellen i den serie. I skulle også mange powerplay. Ja, vi gjorde. Vi var rigtig meget i powerplay. Så jamen, det synes jeg helt klart var forskellen på den serie. De to, de var alt for udisciplinerede. Vi tog bare slagene på den måde, at være disciplineret på den måde. Du er selv med i de der powerplay, jo? Ja, nej, det er jo så efter mit U20-VM, så bliver jeg så taget af det powerplay, og så får jeg bare lov til at spille, eller bare, det er jo også noget, men undertal 4 mod 4, og så 5 mod 5, men jeg jeg spillede ikke så meget powerplay i den sidste halvdel af sæsonen. Niklas, kan du lige sådan, nu har du spillet så meget mod ham, kan du beskrive ham, hvordan han er derovre? Han er en svær spiller at spille over for. Han er god 1 mod 1. Han er hurtig, synes jeg. Han er rigtig stærk. Fysisk stærk? Han er fysisk stærk, ja. Han fylder meget på banen. Man ved godt, hvem han er. De andre spillere ved også godt, hvem han er allerede, selvom han kun har været over 1 år og har været rookie og sådan noget. Men nej, han har noget, som andre spillere ikke har. Det har han helt bestemt. Han er rigtig god med sit skud. Rigtig farlig. Ja, altså en god spiller at have. I slår Oshawa ud, og hvad så? Ja, så måtte vi jo, ja, så røg vi videre til Conference Finals, hvor vi så møder Mississauga. Simon, du bliver nødt til at beskrive, hvad en Conference Finals er. Det er vores conference, altså vores division, kan du sige. Den er delt op i East og West. Så det vil så sige, det er vores conference, som spiller finale. Altså region? Ja, region, kan du sige. Ja. Så det er ikke OHL-finalen endnu, men man kan sige semifinalen. Vi møder Mississauga. Som jo har været stærk. Ja, de har været stærke hele turneringen igennem, og har også fik over 100 point i grundspillet. Så vi vidste godt, det var en svær opgave at gå ind til, men vi gjorde det samme, som vi altid har gjort, og taber så serien 4-1, og må så nok erkende, at Mississauga lige var et niveau over os. Så er der ingen skam at tabe? Nej, det var det ikke, men det er selvfølgelig altid ærgerligt, og man var rigtig ked af, at sæsonen så er slut. Det er jo lige meget, hvor langt man når, så er det jo altid, så er det ikke sjovt at slutte en sæson på den måde. Du er heller ikke så, I blev blæst ud, jo? Nej, det var det ikke. Vi havde nogle rigtig tætte kampe, og den ene i Mississauga er vi faktisk foran. Og det er jo vigtigt, at man vinder en kamp på udebanen, hvor de så lige kommer tilbage i det sidste minutter for at score til 3-3. Det er faktisk kamp 3, tror jeg. Ja. Og de kan komme foran 2-1 i serien. Ja, lige præcis. Og så kommer de så tilbage, og så er vi ude i overtid, og så er det en personlig fejl, der gør, at vi taber i overtiden. Det er jo nærmest lokalopgør mod Mississauga. Hvordan er de kampe, når I mødes? Det er rigtig fedt. Det betyder jo, at der er rigtig mange Niagara-fans, der er med i Mississauga og ser med. Og vi kender hinanden jo rigtig godt. Nu vi møder hinanden 8 gange i grundspillet. Så vi ved godt, hvem det er, vi står overfor. Så det er på en måde meget sjovt at spille mod de drenge, men på isen har du jo ingen venner, så det var en hård serie. Ja. Nogle af de der, som du har spillet med, som siger, okay, ham møder sgu en dag i NHL? Ja, det synes jeg. Der er rigtig mange. Blandt andet, nu har jeg jo også spillet med drenge, som allerede er i NHL lige nu. I Kitchener spiller jeg med Jeff Skinner, og i Barrie spiller jeg med Kyle Clifford, som spiller i LA nu. Men og så kan jeg jo se, at dem, jeg har spillet på hold med i år, bliver draftet rigtig højt, og selvfølgelig får en NHL-karriere, så det er meget sjovt. Så kan du også se, at vejen er jo ikke så lang. Nej, lige præcis. Man skal jo bare, det er de rigtig små ting, det kommer ned til. Så ja, man skal bare arbejde hårdt. Det er hårdt arbejde hele vejen, og så kan det være, at man bliver belønnet. Er det der er nøglen til NHL? Hårdt arbejde? Ja, det er det. Du bliver nødt til at... Det koster noget, og du må arbejde rigtig hårdt, og du må tænke på, hvad du laver i din fritid, og alt det der. Der er ikke nogen nem vej til NHL. Simon, det er fremtiden. Jeg vil gerne skulle tiden lidt længere tilbage, og det er U20-landsholdet. Endelig rykket op til A-gruppen. Kan du fortælle lidt om jeres vej der til den her? Jo, men nu, jeg var jo
ældste spiller, eller en af de ældste spillere, har været med i 4 år faktisk for U20. Min første var, da jeg var 16 år, så jeg synes, det var enormt skægt. Jeg synes altid, det er enormt sjovt at være sammen med drengene igen, og den her gang er det jo de yngre drenge, jeg var sammen med, og nogle drenge, jeg lige skulle lære at kende. Nogle dygtige 93'er eksempelvis. Ja, der var en masse, det var der jo en masse gode 93'er med, som jeg ikke rigtig havde så godt kendskab til, men det fik jeg jo så lavet dernede. Men det var et hårdt VM, synes jeg. Hvordan det? Nej, men jeg synes bare, at jeg synes Todd, han var rigtig god til at få os klar til det VM. Så jeg synes, det var lidt hårdt, men det var også det rigtige at gøre. Vi havde nogle hårde træninger, vi havde nogle styrkepas liggende hen over VM, som vi egentlig synes var lidt underligt, men det var jo egentlig også meget smart, fordi så fik du brugt musklerne på en helt anden måde, og ligesom var klar, og vi fik ikke alle de skader, man plejer at få i de sidste kampe og alt det der. Men nej, jeg synes, det var jo spændende, fordi vi sad jo og så, vi kunne allerede vinde dagen inden vores sidste kamp, hvis Slovenien de slog Østrig. Så vi var alle sammen op og kigge der på den kamp, og vi var jo helt vilde, for den var helt vildt tæt, den kamp, og jeg var selv helt vildt nervøs. Men på samme måde, så måtte du bare hæppe på, at Slovenien vinder over Østrig, og det gjorde de. Så vi vandt spillet om oprykning til A-gruppen, og var vildt glade. Sådan sidste kamp mod Østrig, ja, det var måske ikke så koncentreret. Nej, vi vil selvfølgelig gerne slutte af på en god måde, så det er klart, det er ikke i orden, at vi går ud og taber til Østrig, så jeg synes godt, vi kan spille meget bedre mod Østrig, men altså, du er oppe i A-gruppen, og du har ligget vågen langt hen på natten og tænkt over, at det er næste år, det er A-gruppen. Det er svært så ikke A-gruppen for mig, men det er dejligt at tænke på, at du har spillet Danmark op i A-gruppen. Ja. Hvordan er det at komme fra de små baner og så over til Europa, så den der omstilling? Det er anderledes. Altså nu synes jeg, det er svært at spille på de store baner. Der er jo meget is, altså den er meget bred. Så det er anderledes. Det er nogle lidt andre systemer, du skal køre. Du kan jo ikke bare... det er jo typisk, at du bare dumper den for rød, og så kører du en god fortjekket. Ja, Nordamerika, ikke dumper chase. Ja. Og har nogle specielle løbebaner, du løber i. Det er mere med puck-transport. Selvfølgelig bliver man nødt til at dumpe nogle gange, men jeg synes, det er lidt mere teknisk og lidt mere puck-transport på de store baner. Så det er selvfølgelig lidt anderledes. Zonen i Nordamerika er også lidt længere, så jeg skulle lige være vant til, at blå linje stoppede ret tidligt for at holde pucken inde og alt det der. Nå ja, og modsat så rører den hurtigt ud. Ja. Føler man, at man har mere tid med pucken, når der er de store baner der? Ja, det synes jeg. Du har meget mere tid til lige at kigge op, og der er ikke en spiller på dig hele tiden, som der er over i Nordamerika. Men altså selvfølgelig, det er også et højt niveau her til det VM, så du... Det vil sige teknisk, eller hvad? Eller er det også fysisk? Nej, men jeg synes, de er gode teknisk. Fysisk er det ikke ligesom Nordamerika selvfølgelig. De lærer at spille hockey på en lidt anden måde. Men nej, jeg synes, du har lidt mere tid med pucken. Ja. Så kommer jeg tilbage til igen, fordi nu kan jeg godt lige springe, for du siger selv det med det fysiske, fordi når jeg ser du for udvisninger i Nordamerika, så er det jo meget sjældent for roughing. Hvordan har du det med den del af spillet og det fysiske spil? Jamen, jeg synes, jeg er god til at holde en linje. Jeg synes ikke, det er så smart at tage de udvisninger. Selvfølgelig kan du skal jo gøre det en gang imellem, og det er de jo også meget glade for i Nordamerika. Men nej, jeg prøver ikke at tage nogle udvisninger, jeg prøver at spille mit spil, som jeg altid har gjort. Selvfølgelig, hvis der er noget, så er jeg jo selvfølgelig inde. Og er ikke bange eller ikke bleg for at tage en mand ud, hvis der er behov for det. Altså hjælpe en anden, hvis der er 2 på 1 for eksempel. Ikke? Ja, det skal man jo. Ja, lige præcis. Men jeg er ikke en, der leder efter noget. Det er ikke min. Ja, dem er jo også rigeligt over. Ja, dem har man et par stykker af på holdet, og det er ikke mig. Det er vel også lidt anderledes foran mål. Er man ikke lidt mere hård mod modstanderens forret i forhold til Europa? Jo, det er man. Dommerne giver også en lov. Altså, det er hårdere foran mål. Det skal give lidt blå mærker og stå foran mål. Så jo, der bliver fightet og skubbet lidt, og efter fløjtet bliver der også selvfølgelig bokset lidt foran mål.
Jeg synes, der er rigtig mange af de episoder foran mål, hvor man er nede, altså, og foran mål, der er jo, altså, det er stort set efter hver blokering, så er der lige lidt foran mål. Det er meget sjovt. Hvordan ser armen ud? Er der ikke nogen blå mærker på der, hvor man ikke beskytter? Jo, det er der. Det er der helt bestemt. Der er, øjnene løber også lidt i vand, når man får ind på tuden, men det er jo bare, det synes jeg er meget skægt, og det hører med til spillet. Simon, nu bliver der ikke noget A-VM med ungdomslandsholdene. Hvordan ser du muligheden for A-landshold? Har du overhovedet hørt noget fra Per Bækman? Er du inde i noget A-landsholdsvarme, eller er det bare, du er over i Nordamerika, der passer du dig selv? Jamen, jeg har ikke hørt noget fra Per Bækman i den tid, jeg har været derovre. Er du lidt skuffet over det? Altså, nu hører man meget på, især vi næsten kalde det ishockey-kanalen TV2 Sport.dk. Der skriver de meget om Niklas Jensen, han var A-landsholdsaktuel. Er du sådan lidt skuffet over, at du overhovedet ikke er i betragtning, eller er det fair nok, når du er juniorspiller? Jamen, jeg ved ikke, om jeg er skuffet, men jeg havde da selvfølgelig håbet lidt på at have været lidt i kontakt med Per Bækman omkring A-landsholdet. Jeg ved jo, at der er nogle drenge med, som er inviteret, som jeg har spillet sammen med helt gennem min juniorår, som er med. Jeg er ikke skuffet, men måske er jeg lidt skuffet. Jeg håber da på, at det bliver aktuelt senere hen. Men kan det lade sig gøre, for du er i gang med en juniorsæson derovre? Kan det lade sig gøre? Ja, det kan det sagtens. Altså, de har jo pligt til at fristille dig, kan man sige, på en eller anden måde til landsholdet. Så jeg håber på det i fremtiden. Jeg har slet ikke hørt noget, men det er jo nok også på grund af, at jeg har valgt at tage den vej, jeg går med juniorhockey i OHL. Så, men ja. det kunne så være en af forhåbningerne til den kommende sæson. Det var måske en træningskamp med landsholdet. Ja, det kunne være rigtig sjovt. Det er jo altid nær at smide landsholdstrøjen over hovedet, og hvis det kunne være det rigtige landshold, så er det jo, det kunne være stort for mig. Tak skal du have, Simon. Ja, tak fordi jeg måtte komme.